Steffen, et point efter næsten en hel kamp i overtal, det kan du vel ikke være helt tilfreds med? Nej, det kan jeg på ingen måde. Det er klart, at vi har tabt 2 point i dag. De har en målmand, der gjorde det fremragende, havde nogle virkelig gode redninger. Vi kommer vel frem til en 5-6 rigtig fine muligheder, men det, altså jeg føler, at vi burde komme frem til 10 eller 12, fordi vi fik jo tid med bolden, og det er klart, at vi ved jo godt, at 10 mod 11, det ændrer ikke alverden defensivt, men alligevel føler vi jo, at vi burde have lagt det tryk på og have fået det mål, der gjorde, at vi kunne have vundet den her fodboldkamp. I forhold til den plan, du havde lagt inden, hvad kommer det så til at betyde med det røde kort allerede efter 2 minutter? Jamen, føler jo i perioder, at vi vil rigtig gerne ud over kanterne, fordi at vi var godt klar over både OT og Drejer, at de er rigtig dygtige frem af banen, men lidt mindre dygtige tilbage. Og derfor startede vi egentlig fint op med nogle gode diagonaler og fik noget en mod en, men vi havde en helt ærlig, elendig kvalitet på indlæg i dag, og det blev dyrt. Med resultatet og med de andre resultater, så er vi stadigvæk i top 3, men det er meget, meget tæt. Er det 2 sejre, det kræver nu? Ja, det er det. Det var ingen drømme i dag. Det var en af de dage, hvor man havde det dårligt, da man gik ud fra stadion og fik det endnu dårligere, da man så de andre ting, der tikkede ind der. Men vi må videre. Der er 2 kampe tilbage. Vi ligger nummer 3, og det skal vi gøre om en lille uge eller en god uge. Ja, hvordan synes du, vi er rustet til den sidste uge? Jamen, jeg kan jo glæde mig over, at både Park og Mikkel kommer ind og laver fine figurer. Ikke? Det er jo 2 nye spillere til holdkortet, og specielt Park, der var meget i berøring, havde jo bare høj kvalitet i alt, hvad han lavede derinde. Mikkel kunne vi godt have fodret lidt bedre, men det var det med de her indlæg, jeg talte om lige før. Jeppe, 0-0. Hvorfor bliver det ikke til mere? Jamen, det er der flere årsager til. Esbjerg forsvarer sig godt. Vi må ikke helt at skabe nok, men samtidig får vi heller ikke scoret på de chancer, vi skaber. Vi har nogle halvstore og rammer stolpen, og deres keeper står godt. Så det er jo en kombination af, at vi ikke er skarpe, farlige nok, lidt uheldige i de afgørende situationer. Hvad sker der oven i hovederne, når man kommer en mand i overtal allerede efter 2 minutter? Jamen, der er ingen tvivl om, at det er en gunstig situation at komme i. Men det kan også nogle gange blive en sovepude. Det synes jeg nu ikke, at det blev i dag. Men jeg tror, vi var indstillet på, at vi skulle forsøge at presse på, men stadig holde tålmodigheden, så vi ikke bliver frustreret over, hvis vi ikke fik det tidlige mål. Også fordi varmen var en faktor, og vi havde håbet på, at de måske blev trætte derinde, for det var hårdt. Det var det også for os, men det burde være endnu hårdere for dem. Så det var at holde tålmodigheden og blive ved med at gøre de ting, vi gerne vil. Man kan sige, at det lykkes nogenlunde, men vi mangler også noget kvalitet i en del situationer, så for at gøre det endnu farligere. Hvad tænker du om den sidste uge, der venter nu? Jeg tænker, det bliver spændende. Altså, jamen, vi har stadigvæk alt at spille for. Vi går til et stort skridt i dag, det gjorde vi ikke. Vi har været i den her situation hele sæsonen og har været presset, og vi er stadigvæk i en situation, hvor vi kan i overvejende grad afgøre selv. Vi har nogle svære kampe starten med onsdag, men vi skal også slå de direkte modstandere, hvis vi skal op, og det har vi vist hele tiden.